alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Det skal lige siges, at den her video den er præsenteret og betalt af Desenio. Det er altså også dem, der har sendt mig de her flotte plakater, som jeg har hængende omme bagved. Egentlig så er det her jo faktisk totalt en room makeover. Som I måske kan se, sådan rent baggrundsmæssigt, så er mit værelse helt anderledes. Ja, førhen der havde jeg jo en helt mørk væg. Den var sådan ligesom mørk som min mørke pude der. Plus der var ikke rigtig noget på væggene. Jeg havde intet skrivebord eller hylde eller noget som helst. Der var ikke noget rigtigt. Og det var sådan lidt kedeligt, og jeg var blevet virkelig træt af den der mørke væg. Og jeg følte også bare, at det gjorde rummet meget mindre, at sådan, at der var en mørk væg. Så jeg havde i lang tid overvejet, at der skulle ske noget. Og det er Desenio. Altså, siger man Desenio eller Desenio? Det ved jeg ikke. Jeg siger Desenio, for det ved jeg ikke, det har jeg altid sagt. Men da de kontaktede mig, tænkte jeg, at det var en oplagt mulighed til endelig at komme i gang. Fordi at jeg synes virkelig også, at det, at der er noget på væggene, gør en del. Så jeg har lavet en kæmpe billedvæg her omme bagved, og jeg synes bare, at den er så flot. Jeg synes virkelig, det giver noget liv, og ja, noget man jo også altid kan gøre, det er, hvis man bliver træt af at se på de plakater, man allerede har hængende, så kan man jo altid købe nogle nye og skifte ud, sådan, så man får sådan lidt mere et nyt look på værelset. Altså, jeg elsker selv at se sådan her videoer, fordi generelt elsker jeg alt med indretning og sådan noget boliginteriør. I den her video, der kommer jeg altså til at se, hvordan at jeg har forvandlet mit værelse til noget, der ligner det her til det her. Det skal altså også lige siges, at jeg har en rabatkode til jer, som giver jer 30%. Dog gælder rabatkoden ikke på rammerne og handpick, collaboration og personalized plakater. Men ellers så alle andre plakater, dem kan I få 30% off. Og rabatkoden er egentlig bare Louise30. Den gælder fra den 13. oktober til og med den 16. oktober. Så det er bare med at komme ind og få købt nogle lækre plakater til værelset. Men nu synes jeg, at vi skal komme i gang og se, hvor det hele startede. Tænke mig at få lavet noget nyt med mit værelse, fordi at jeg i rigtig, rigtig mange år bare har haft det på den samme måde og med den samme mørke, grå væg. Så jeg havde tænkt på at male den hvid, men så tænkte jeg sådan, ej, hvid, det er også bare sådan lidt for kedeligt. Jeg vil faktisk gerne sådan prøve at gøre noget andet, men i en lys farve. Og jeg kunne sagtens have malet den sådan helt lyseblå eller lyserød, men det er bare ikke rigtig mig. Jeg er mere til de der neutrale farver, og så tænkte jeg bare, hvad med en beige? Og jeg ved ikke, hvorfor jeg aldrig har tænkt det, men det gjorde jeg i hvert fald, så jeg gik ned i min lokale malerbutik og kiggede på farver, og jeg fandt så frem til den farve, jeg har bag mig. Og jeg tror ikke, farven har et navn, du ved, det var bare sådan, jeg gik ned. Jeg kan ikke huske, at var det en dyrup eller sådan noget, så gik jeg bare ned, og så kiggede på deres beige toner, og så tænkte jeg bare, at det skulle være den. Så ja, første step var, at jeg skulle male min væg, og det synes jeg lige, at vi skal se nogle klip af her. I dag er det den 2. oktober, og klokken den er 18. Det er første step, det her. Jeg har lige rykket alle mine møbler, så de er væk fra den her væg. For det er nemlig den her væg, som jeg skal male sådan sandfarvet. Det første, jeg lige vil gøre, det er, at jeg lige vil vaske min væg med sådan noget her sæbegrunder, et eller andet. Så ja. Nu er klokken lidt senere. Min mor, hun sætter tape op. Og jeg skal til at male vildt rundt i kanten, fordi at det... Jeg skal til at male hvid rundt i kanten, fordi at så kan jeg... Hvad er det overhovedet? Hvorfor maler man hvid rundt i kanten? Det er fordi, det er sådan farvet maling ikke lever ind under tapen. Nå. Så ja. Så man starter bare. Det var første lag af min væg, som blev malet, og min mor var så sød at hjælpe mig. Så skulle det selvfølgelig lige tørre, og så næste dag så
overraskede min mor mig faktisk med at allerede have malet andet lag, fordi at man skulle give den to lag. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for, så sparede jeg lige en masse tid der. Laget blev egentlig meget flot. Jeg er mega vild med farven. I starten var jeg lidt skeptisk, men efterfølgende, som jeg har fået sat ting op på væggene og sådan noget, så synes jeg virkelig, at den giver mening, og den giver noget. Den er jo meget lys i det, men jeg synes også, det er ret fedt. Step 2, det var, at jeg synes, at jeg manglede blandt andet et skrivebord og en ny reol og en hylde. Så det var jeg ude i IKEA for at købe. Og ja, jeg filmede egentlig ikke i IKEA, fordi jeg tror, at alle egentlig godt ved, hvordan IKEA sådan foregår. Jeg havde siddet på nettet i mange dage og prøvet at surfe IKEA og Jysk og alle de her sider. Fuldstændig gennemsøge, hvilke fede møbler de havde. Og jeg fandt altså frem til nogle ret fede møbler, synes jeg selv. I hvert fald mit bambusbord og min flotte træreol. Og det synes jeg egentlig også bare giver noget virkelig fedt. Så ja, så fik jeg samlet mine møbler, og det gik egentlig meget godt. Step 3 er altså de her Desenio plakater. Ja, jeg havde bare leveret dem til døren. Det kan man gratis, faktisk, via noget, der hedder Budbee, som Desenio har. I hvert fald så fik jeg den pakket ud, og det synes jeg lige, vi skal se nogle klip af. Hey og godmorgen. I dag er det tirsdag den 8. september, og det er i dag, det går løs. Det vil sige, at det er i dag, jeg bliver færdig med mit værelse. Og det er faktisk det, vi skal i gang med nu, og jeg har glædet mig sindssygt meget til at pakke dem op. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe nedenunder og prøve at få samlet mine plakater. Min pakke, og jeg har lige en kvittering her. Og så har jeg alle mine plakater i den her rulle. Noget, som jeg også gjorde inde på Desenios hjemmeside, det var, at jeg kunne ligesom bygge min egen billedvæg, og det var en kæmpe stor hjælp, fordi når man er inde på hjemmesiden, så er det lidt svært sådan lige at visualisere, sådan, hvordan billederne kommer til at se ud sammen, når de hænger op ved siden af hinanden. Så det er mega smart, og der kan man jo sidde og lege i timevis. Jeg tror i hvert fald, at jeg har fået kreeret en rigtig flot og stor billedvæg. No. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg skal begynde med alt det her. Mega nemt, og det går ret hurtigt, når man lige er kommet ind i hvad man skal gøre. Det er desværre, jeg troede at sammensætte billederne, fordi at jeg troede, at min væg var meget større end den var, men det var den altså ikke. Jeg har prøvet at sætte det op sådan her, men jeg synes bare, det bliver alt for symmetrisk. Så jeg prøver lige at gøre noget andet. Her. Nu har jeg fundet det endelige resultat, og jeg tror, det kommer til at hænge sådan her. Og så fik jeg dem bragt her ovenpå, og så var det tid til, at jeg skulle hænge dem op. Og det synes jeg også lige, vi kan se nogle klip af her. Det gik i hvert fald godt til sidst. Wow. Lige nu der skal jeg til at måle op, sådan, hvor der skal bores huller i. Hvordan gør man sådan noget? Jeg tror, jeg tager et på ad gangen. Jeg har været nede og købe sådan nogle her ravklubs. Hvem havde nogensinde troet, man skulle ned og købe sådan noget? I hvert fald, dem skal jeg bruge til at hænge mine billeder op. Jeg fik lige skiftet bord. Hvordan skal den kunne komme ind? Det ved jeg ikke. Status er, at de ravplugs, jeg havde købt, de var uegnede til min væg. Fordi jeg har en gipsvæg. Og det er så irriterende. Jeg har lige været at bruge næsten 100 kroner på de her, og så kan de ikke engang bruges. Og jeg troede, det var de rigtige, men det var det simpelthen bare ikke. Så går det jo. Ej, det ser godt ud. Jeg har fået fat i de plugs, man skal bruge. Det er sådan nogle her. Så nu kan jeg gå i gang. Og jeg har jo opstillingen her på min telefon, så den går jeg egentlig bare efter. Så ja, det var egentlig sådan, jeg kreerede min billedvæg. Det er helt klart et tip, det her med, at man kan bygge sin egen billedvæg inde på Desenio. Ja, der kommer jeg til at sige Desenio. Måske skulle jeg kalde det det. Det er helt klart et tip, at man kan bygge sin egen billedvæg inde på Desenio. Det giver det også bare sådan, ligesom jeg sagde, et meget mere visuelt sådan
overblik over, hvilke plakater, der passer godt sammen osv. Men alligevel så synes jeg lige, at jeg skulle prøve at placere dem selv. Så det er altså et rigtig godt tip, det er ligesom at finde den her gulvplads, hvor vi ligesom kan lægge alle de her billeder. Og så kan du egentlig bare prøve at lege lidt rundt med, hvordan de skal stå. Til sidst fandt jeg en god løsning, og ja, det blev så det, som I kan se her. Så husk, at jeg har en rabatkode til jer, som giver jer 30%. Det er som sagt Louise30. Den synes jeg helt klart, at I skal benytte jer af, og der vil selvfølgelig være link nede i beskrivelseboksen. Nå, så var det egentlig tid til, at jeg skulle hænge min hylde op, og det var en hylde, jeg købte fra Jysk. Ja, det kan jeg også lige se nogle klip af her. Næste projekt er, at jeg skal have hængt en hylde op, og den skal være sådan her, så det bliver spændende, fordi jeg tror, den er ret svær at hænge op. Der er de her dele i hylden, sådan at man skal... Jeg tror bare, man skal starte med den første her. Der må jeg lige måle mig frem, og ja, så kommer jeg lige tilbage, når jeg har fundet en løsning. Nu har jeg fået sat den ene op af dem her, så nu skal jeg bare få sat den anden op, sådan så det passer. Et tip er, at hvis I ikke har noget vatterpas, så kan I bruge på telefonen. I kan bruge den både sådan, så man ved, at den er lige, så bliver den grøn. Og I kan også lægge den ned. Ja, den lyser grøn i hvert fald lige her, så det er præcis her. Her var det spændende moment. Ja, det passer. Yes. Noget af det fedeste, jeg ved, det er at indrette og sætte på nye måder. Også fordi, at jeg føler bare, at man får en helt ny og nice energi af, når man ligesom har fået rykket sit værelse rundt, eller der er kommet nye møbler, eller en ny farve på væggen eller sådan noget. Så ja, det var egentlig min værelses makeover. Det tog ikke mere end et par dage. Bare man er fokuseret, og man ligesom har planlagt det. Jeg kunne huske, jeg lavede lige sådan en Word-dokument med sådan en to-do-liste og sådan lidt, hvad jeg skulle huske og sådan noget. Jeg er i hvert fald mega glad for mit værelse, og jeg håber, at jeg har givet jer noget inspiration. Så kan I måske også gå ud og lave et nyt værelse. Så ja, det var egentlig alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!